Jo, hvad sker der derude? Det er Pammy her. Jeg har allerede lavet et livestream, hvor at jeg har talt om at lytte til hele albummet her fra Jilly, der hedder Carnival. Men det giver også mening, fordi der er rigtig mange af jer derude, som ikke gider se sådan en hel stream. Så lad mig lave et par enkelte anmeldelser på nogle af de sange, som jeg synes, der sådan er værd at knytte en kommentar til. Jeg starter med highlightet fra albummet, ifølge mig. Peligrosa. Den er ikke for sjov. Meget tydeligt, at de har fundet en sample og inspiration fra den sang, der hedder Peppas, fra en, der hedder Faruko. En fuldstændig gigantisk stor sang fra sidste år. Og man kan sige, tidligere så samlede man måske musik, som var sådan sjældent eller gammelt, og det var sådan svært at finde musik, og man skulle sådan flippe det og dreje det og sådan nogle ting. Og så virker det til, at i 2021, 2022, så er der tit lavet den her sådan en-til-en kopi format her. Lad mig lige høre ned i kommentarfeltet også, hvad I synes om det. Er det for tidligt, at man tager den samme sang og giver den nyt liv? Eller hvordan har I det med det? Er det bare fantastisk? Skal vi bare nyde musikken? Fordi jeg nyder ærligt talt Peligrosa. Jeg synes, det er en fantastisk sang. Jeg kan se, den har 466.000 streams allerede. Den er kun overgået af Kender Ikke I Morgen. Men jeg tror ikke på, at det går særlig længe, før Peligrosa overhaler Kender Ikke I Morgen. Fordi Peligrosa kommer til at have et rigtig langt liv. Det er sådan, det er min sådan prediction. For den sang er bare for sindssyg. Nicky på hjernen på knapperne selvfølgelig. Så lad os lige snakke om Peligrosa. Og lad mig få alle jeres tanker ned i kommentarfeltet. Det er så vigtigt. Hver gang jeg ser dig, er det som om alting stopper helt. Ser ingen andre. Tankerne forsvinder, når jeg med dig ud i ingenting. Hjertet det banker. Hola, hola Peligrosa. Vi som cosa nostra. Du må aldrig gå, når Ella is mi droga. Hola, hola Peligrosa. Vi som cosa nostra. Du må aldrig gå, når Kiko fra Europa. Ikke kist, mami, jeg med. Kist, mami, jeg med. Ikke kist, mami, jeg med. Kist, mami, jeg med. Ikke kist, mami, jeg med. Åh, hvor de tror. Jeg synes bare, wow, ud på stranden, få et eller andet drink på den her, hvad hedder det, sunbed, jeg ved ikke, hvad det hedder på dansk. Hold kæft, det var sådan, glæde og varme og gode vibes og, fucking enjoying life. Altså, du ved, sangen burde bare hedde enjoying life, fordi det er virkelig det, som det lyder som. Og ærligt talt, jeg synes, wow. Lad os høre første vers her. Over, de tror de kan nå os. Bagrettet ikke sober. Mærler laver donut. Over, over. Kun cash på mig, på mig. Fuld cash, jorda, jorda. Vum, vum. Du min dronning, så længe jeg er din kong. Hvor jeg lander, spørger de, hvor jeg er fra. Drej en globus for at finde dit svar. Kiko fra Europa, abba. Kiko fra Europa, abba. Hver gang jeg ser dig, er det som om alting stopper helt. Jeg vil sige, noget af det gode ved sangen også, det er faktisk, at den er interessant hele vejen. Det er jo klart, broen omkvædet er sådan, det er sådan major shit i sangen, som er fuldstændig fantastisk. Men det er heller ikke, fordi verset er kritisk. Altså, verset er bare sådan hyggeligt, og det er sådan, det passer med viben, og du ved, det er sådan, det er bare ærligt talt et højt niveau, de her ting her, de foregår på. Og jeg ved godt, der er nogen af jer nede i kommentarfeltet, som siger, jamen, vi savner knokler hårdt, Jilly og sådan nogle ting. Jeg forstår det også godt, når man ved, at han kan levere bars. Men det er så bare ikke det, han er i sin karriere nu. Det handler om vibes, det handler om at holde en fest. Og der må også være nogle af jer, jeg er selv hiphop-nørd fra jer, der jeg elsker bars, jeg elsker alle de her ting her. Men jeg elsker også gode vibes, jeg elsker også sindssyge melodier, jeg elsker også de her ting her. Det kan ikke være sådan, at man kun hele dagen lang kan tænke på multirim og boom bap beats, altså. Og jeg er den største fortaler for de ting, men der er også andre ting i livet. Så lad os fucking nyde det her. Ola, ola, belli, grosso. Cosa nostra, tu ma di cona, e la es mi droga, ola ola peligrosa, visa cosa nostra, tu ma di cona, chi co fa Europa, it's a kiss mami a me, kiss mami a me, it's a kiss mami a me, kiss mami a me, it's a kiss mami a me, kiss mami a me, it's a kiss mami a me. Sangen fungerer til alt. Fest, cykelturen på arbejde, opvaskning, støvsugning, street football, it doesn't matter, wow.
skriv hvad I synes. Jeg vil rigtig, rigtig gerne høre jeres tanker omkring det her. Og ja, hvad synes I der fungerer, hvad synes I at der ikke fungerer. Det var vigtigt for mig også at lave et par anmeldelser på nogle af de her sange her, selvom jeg selvfølgelig har hørt dem før. Men fordi de her sange her er sådan, hvad skal man kalde det, store momenter i dansk musik, kan man ikke godt kalde det det? Skriv hvis der er et par andre på albumet, som du også synes der er vigtigt at tage fat i. Let me know, okay? Husk i øvrigt at inde på min Instagram, så kan man derinde tit få ting at vide, før at man ser det her på YouTube. For eksempel så annoncerede jeg derinde dagen før, eller tidligt på dagen, at jeg vil lave et stream den dag, at Jilly-albumet udkom. Så gå ind og følg mig derinde for en masse info sådan tidligt. Ja, tak fordi I så med. Peace.